Hvad bruger du? Avn eller blink? En lille spule. Hvad for noget? En mikroblink. Mikroblink? Ja. Blå og gul. Jo. Blå og gul mikroblink. Ah, nu går solen lige i kameraet. Fedt. Altså, jeg hjælper dig ikke, når det ikke er en catch, jeg har. Ej, det gør. Du er lidt dammbruger, så man ikke kunne tage den. Jo, det er bare lige færdig fælde pille gillerne. Ah, den det er tæt på, at den har kunnet nå at smutte af igen, hva'? Ja. Men så alligevel blev den lige snoppet. Det ser lige siden. I siden af munden på den nu. Yes. Ej, det er fornuftigt at have tonen slækker lige i lommen. Ja. Så går det hurtigere og mere humant. Godt nok. Hvad er den? Jo. 1,6? Ja, det er en tror jeg. Ja. Godt nok. Må jeg bruge den på YouTube? Ja. Jeg siger også tak.